jeg var 14 år gammel, så skulle jeg fortælle min mor, at jeg havde fået min første kæreste. Og så jeg siger, hey mor, jeg har fået en kæreste. Og hun siger, hov, vent lige et øjeblik, Bjarke. Og det gjorde hun, fordi at min far lå inde i stuen på sofaen og så fjernsyn. Så hun, for at han skulle være med, så skulle vi ligesom fysisk flytte os ind til ham. Det var sådan, det var dengang. Han så sport i fjernsynet, om det var bryllup og fødselsdag eller hvad, så flyttede vi os fysisk ind til far inde i stuen. Og så var han også en del af oplevelsen. Så vi flytter os ind i stuen, og jeg siger, jeg har fået en kæreste. Og så min mor, hun kigger sådan glad på mig, og så siger hun, ej, hvad hedder hun? Og så kan jeg godt mærke, at der er noget mere, jeg skal fortælle hende. Fordi, og jeg undrer mig, hun spørger ikke, fordi jeg blev kaldt bøssebjerke i skolen, så jeg var sådan, jeg troede ligesom, alle de andre var sprunget ud for mig i forvejen, så jeg tænkte, det er ikke et issue. Det var det så. Så jeg får fremstillet sådan, han hedder, eller, det Lars. Min stemme var i overgang, så... Og min far, han kigger sådan op over fra hans fjernsynsscene, og jeg bare sådan, gider lige være stille, jeg ser lige noget fjerneren. Og det var, jeg vil sige, noget af det smukkeste, han nogensinde har sagt til mig. Jeg bærer det i mit hjerte. Og så kigger min mor, og hun sidder rigtig med de der ivrige morøjne, sådan, og jeg har ikke lyst til at snakke om det, så jeg går. Op på mit værelse, hvor jeg stiller mig i 2 sekunder, og bare lige, wow, jeg har lige fortalt, at jeg havde en kæreste, og jeg var bøsse, at det hele var sindssygt. Og så banker det på døren, selvfølgelig. Jeg ved det ikke af min far, fordi stuen kan ikke flytte sig op ad trapperne, fysisk til første sal. Så det må være min mor, og det er min mor. Det er selvfølgelig min mor, der kommer ind på værelset, og så kommer hun hen og siger, Bjarke, og hun er meget tung. Min mor var meget sådan en, der tog til forskud. Meget tung i sindet, meget sådan, Bjarke, det er bare fordi, hvordan får det her sagt? Bjarke, det er bare, ved du godt, du kan få AIDS? og det vidste jeg ikke, det vil sige. Så jeg prøvede lige siden.